I dag skal jeg lave en vlog. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en vlog, som I nok kunne se. Ja, det bliver en vlog til Schweiz. Jeps, jeg skal til Schweiz i en uge og stå på ski. Jeg lavede en vlog sidste år, det var med Østrig. Hvor jeg skulle til Østrig, og ja. Det bliver det samme her, hvor jeg skal bare i Schweiz. Jeg tror nok den her gang, der husker jeg at filme lidt mere. For det var på et tidspunkt, hvor jeg glemte at filme i hele 2 dage og sådan lidt. Hvordan kan jeg glemme det? Eller lidt what the hell? Nå, men ja. Håber virkelig godt, at I kan lide den her vlog her. Og vi ses nok på vej ud. Og vi sådan kører om sådan 10 minutter og sådan noget. Så. Og klokken den er 20 over 8. Ja, vi ses så nok på turen derude eller sådan et eller andet. Godt, nu sidder vi ude og spiser på vej til Sønderborg faktisk, fordi vi skal lige have noget at spise. Ja, vi ses så i lufthavnen eller sådan et eller andet. Godt, nu står vi på lufthavnen, og der er sket et eller andet problem. Jeg ved ikke, hvad der sker. Men der er ingen, der kommer ind i lufthavnen, for der er sket et eller andet. Ja. Så vi må bare vente og se, om vi kan komme ind i lufthavnen igen. Så jeps. Ses senere. Godt, nu er vi kommet ind i lufthavnen igen. Og det, der er sket, der var kommet sådan noget farligt gas eller sådan noget herinde. Og der er 50 mennesker, der er blevet skadet eller sådan et eller andet. Jeg har meget rød hoved lige nu, for jeg er uden for rigtig længe, men vi kom endelig ind igen. Så det er mega dejligt. Så jeps. Ja, vi ses i hvert fald lidt senere. Godt, nu står vi derinde, og vores fly det var sådan blevet cancelled. Altså, vores fly det kunne man ikke flyve med mere, eller hvad hedder den? Lukket, aflyst det hedder. Altså, mine forældre de prøver lige at få en billet til det næste fly til Schweiz. Så ja, det er mega nederen, og vi ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre lige nu. Så vi må bare vente og se, hvad der sker. Men jeps. Godt, nu sidder vi på sådan en restaurant, og vi har fået nye billetter nemlig, så det er mega fedt. Og jeg får lige sådan en kage her, og noget juice her, et eller andet. Men vi ses i flyet på vej til Schweiz. Spaß. Nu er vi på lufthavnen igen, vi er landet, og vi venter lige på vores bagage. Men ja, jeg tror bare, at jeg afslutter for i dag, så vi ses i morgen igen. Hej hej! Hej alle sammen, godmorgen. I dag skal vi stå på ski, regner med. Altså, jeg lader skitøj på her. Ja, det er sådan lidt sjovt foldet her, men det er lige meget. Jeg tror lige, jeg vil lave en hurtig hustur, hvad hedder. Bare sådan virkelig hurtig en. Ikke gå i detaljer eller noget sådan. Bare det, hvor vi sover og sådan noget. Hvor vil jeg hen? Fordi vi er hjemme på min mor og morfar lige nu. Og det skal være svært resten af ugen, men de tager hjem til deres sådan, sommerlejlighed, deres anden lejlighed, de har, mens vi er her. Så jep, så jeg laver bare lige en hurtig tur eller sådan et eller andet. Bare sådan hurtig en. Godt, man kommer sådan ind lige her. Det er sådan entréen, eller hvad det hedder. Godt, så er vi inde i etagen, hvor det har sådan tøj og sådan noget lige der. Og der er sådan lige et spejl her. Ja. Og her er der sådan en køkken her. Jeps, og det er sådan lige mig det der. Smukt. Godt, og så er vi inde i stuen her, og der er lige vores ting og sådan noget her. Vi skal lige pakke det lidt bedre. Og det er sådan en stue. Og yes. Ja, der er lidt rodet lige nu, hvis jeg sådan tænkte om det. Godt, nu er vi sådan her ude af stuen, og gulvet er sådan virkelig varmt, så det er sådan virkelig varmt at være sådan skisokker på og sådan noget. Nå, der er lige nogle små ting her, og jeps. Så skal man gå ud lige her til udenfor, det gider ikke lige tage gang, og så er der sådan en fin have og sådan noget. Men ja, og så bor der nogle andre derovre. Men ja. Så man den her ovenpå, og herinde er der sådan et lille rum, sådan lidt med alle mulige skræmmende ting. Eller ikke skræmmende, men sådan nogle specielle ting. Og de der, de var mega uhyggelige, det mente jeg synes. Nå. Og jeg skal gå herud. Jeps, og det er sådan på en terrasse-agtig. Jeg kan lige se her. Der er et bjerg der. Og
Ja, nu går vi ind igen. Godt, så er min mormors soveværelse her. Og så her er mit værelse. Mit værelse her. Og der er sådan lidt ting og sådan noget. Og så min seng. Nå, jeg deler min seng med min bror. Ja, men der er sådan lige en... Nå, og det var sådan, ja. Nu går vi på badeværelset. Godt, nu er det bad, altså. Og det... ja, det er bare sådan et badeværelse. Der er badekar her. Og et spejl. Og jeg... men jeps, det var for den her house tour eller hvad noget. Og vi ses senere. Okay, lige nu er vi faktisk på restaurant, og jeg er faktisk inde på et væsen nu, men ja, fordi jeg har mest ro her end også, ja. Og jeps, vi er inde på en restaurant lige nu, og jeps, fundet noget lækkert mad. Ja, det var bare lige hurtig information, eller lige hurtig update. Så jeps, vi ses lidt til. Alle sammen. Ja, vi lige stod op, eller jeg har lige fået drikke på og spise morgenmad. Jeg fik ikke filmet så meget i går. Jeg fik ikke sådan lavet en snakkevideo, tror jeg. Ikke lige hvad jeg kan huske. Jeg filmede bare lidt sådan rundt og sådan noget. Clips og sådan noget. Fordi jeg havde ikke lige rigtig tid til at snakke og sådan noget. Og så da jeg kom hjem, var jeg virkelig træt og sådan noget. Så jeps. Lige nu er jeg bare... Vi skal med til sådan en eller anden by, jeg kan sige, den hedder. Vi skal med tog derhen, og så i den her by, det bliver mere hyggeligt måske. Jeg tror, vi skal mødes med nogen. I don't know. Vi skal have flyttet shop, tror jeg lidt. Jeg blev lidt hæs. Men ja, jeg er stadig mega snottet. Jeg er faktisk virkelig snottet, og det har været sådan sidste to dage nu, så det er mega nederen. Men vi skal i hvert fald ikke stå på ski i dag, men i morgen skal vi til Hasselberg. Det er sådan et skisted. Ret meget kendt faktisk. I Schweiz. Jups. Men ja, vi ses bare lidt senere. For helvede. Jeg kan lave et haul. Nå, jeg lavede et haul. Så jeps. For at købe, for jeg gider ikke til at lave et haul. Efter jeg kom hjem fra vinterferien, der var det hikke. Nå. Men jeg lavede et hurtigt haul, hvad jeg købte i dag. Oh my god, undskyld, jeg hikke. Det går nok vinde om lidt på hver. Nå. Jeg har fire forskellige butikker, jeg havde inde i. Første butik. Eller faktisk, det var faktisk den sidste butik, jeg havde inde i. Og det var de her sko her. For Echo af de her helt hvide bagfra. Dugter bare til sådan noget imprægnering. Men det er også en kompensationssko. Man skal bruge til kompensation. Og det var de her, de har lavet sneakers her. For jeg ville ikke have sådan nogle høje sneakers eller sådan et eller andet. Men jeg tog de her hvide her, fordi de var sådan virkelig behagelige. Det var nogle af, sådan en, det var nogle af de sko, der var mest behagelige. Sådan, det var nok de mest behagelige sådan sneakers, de havde derinde, sagde en af damen der. De var sådan virkelig behagelige, og de var... De var lidt dyre. De kostede 1000 kr. Men ja, det var helt værd. Og det er til min konfirmation. Så jeg må ikke gå med dem indtil min konfirmation. Så bliver det skete. Jeg har også på blå mand, der regner med. Jeg tror også, jeg tager dem til blå mand. Men de er i hvert fald virkelig fede. De er helt hvide, og så har de lige sådan en brun streg på bagved her. Men tips.
Det var fordi der købte en anden ting. Jeg købte sådan en butik, som hedder La Chicorée eller sådan noget. Og der købte jeg også nogle ting og sådan noget. Det var meget billigt derinde. Eller billigt og billigt. Det var sådan meget normale priser. Men ja. Først lige, når jeg lige finder op her. Det var faktisk... Det var den billigste ting, jeg købte derinde. Det var sindssygt billigt. Og det var sådan her taske her. Og det er jo ikke sådan en Gucci-taske. Det er faktisk meget, det er meget billigt. Altså meget sådan. Det er ikke fordi det er dyrt materiale eller noget. Det er bare så meget billigt. Og det er den her. Det er sådan en taske her. Virkelig sød, og så er det sådan nogle kæder her. Og så er en basic dyr. Man kan faktisk gøre den længere og kortere. Og, eller man kan faktisk ikke lave den kortere, men man kan vel gøre den længere. Så jeg kan... Ups. Det er bare sådan... det koster 3 franken. Og det er... 47. Det koster cirka 20 kroner den her. 20 kroner. Nå, den er bare sådan helt... Ingenting i den her. Den er bare sådan helt... Så normalt koster den her faktisk 200 kroner, men nu koster den kun 20 kroner. Så det var lige billigt. Så man sparede lige 180 kroner. Det er bare billigt. Nå, jeg skal købe den der musik. Ja, det var den her fine nice task. Nå, så købte jeg den her. Det var faktisk bare en undertrøje. Der har brug for nogle undertrøjer. Så jeg elsker undertrøje på om vinteren. Jeg har en top under, og så har jeg den med en undertrøje. Fordi det er sådan mere dejligt at have undertrøje på. Fordi det giver sådan lidt ekstra varme, som er sådan lidt mere varm, og det var sådan en plain black en. Og den kostede 8 franken. Nå, den har kostet 76 kroner. Det var lidt dyrt for en til undertrøje, men ja, det går nok. Igen i den samme butik, så købte jeg den her. Det er for den her. Det er det sidste inden for den butik her. Det er den her. Så mit hoved ikke går over her, men ja. Det er for den her, og den er sådan lidt special. Den har ingen arme, og jeg synes ikke, den ser så godt ud. Hvis jeg har sådan en bomberjakke, hvis I kan høre noget. Ja. Det er sådan en trøje, bomber i trøje, jeg ved ikke, hvad det og så den ser mega godt ud, hvis den har, når jeg har den ud over. Så den her. Så den her indunder den der bomberjakke, så det er virkelig godt ud. Og det var den her. Long her, og så står der West Coast. Og den har igen lige ingen arme her, som er sådan kottet af. Så mega fed. Men ja. Først så var jeg lige i Mac, og der købte jeg en enkelt ting, jeg havde brug for. Jeg havde gerne have en ny puder. Så ja. Ja, så købte jeg den her Transparent Finish Powder Pressed. Ja. Og det er den her Pressed Powder. Og det har brug for den nye puder, og jeg har en par kasser på det senere. Men I kan se, at den er ikke helt plain, og den er sådan noget glimmer for sig. Ej, det kan jeg overhovedet ikke se. Nå, der er sådan noget, glimmer, grønlig pink. Der er sådan noget grønlig pink glimmer. Det kan I ikke se, nej. Der står bare Prep and Prime. Nå, det er for lige for deres sådan Prep and Prime ting. Jeg har sådan deres Fix Plus Prep and Prime, så ja. Og I kan også se skønheden. Der er sådan helt hvid. Det er sådan transparent, og det betyder, altså, det betyder, når man kommer på huden, så kan man ikke se den. Så jeps. Og jeg vil have transparent puder, fordi de sådan, hvis man køber en farvepuder, så er det sådan, om den passer om vinteren, hvis den passer ikke om sommeren. Så er der sådan lidt, så er der et puder, som passer helt året rundt. Og man swatcher den, så er det bare ingenting. Og så er det et fint spejl, så man får nogle af pengene. Så, yes. Men det sidste var sådan her. Der var en Levi's, jeg ved ikke, hvordan det udtaler det. For jeg har set, der sådan t-shirts og bukser, som var lige med i fede. Men det var ret dyrt der, så jeg købte bare en trøje, fordi jeg... Ja, jeg vil gerne have en trøje. Og den her vi er fedt, for der står sådan en Levi's. Nå, Levi's på. Ja, det var den her grå her også. Levi's på. Så ja. Nå, men det var også mit haul, og jeg får købt nogle masser lækre ting, som jeg kunne bruge. Og jeg er virkelig glad for alle ting, jeg har købt. Det er mit haul for i dag. Og jeg afslutter faktisk den her vlog her, og ja, fordi at, ja, det gør jeg. Jeg laver en part 2 af den her vlog her, så det er part 1, part 1. Nå, jeg håber, at I med den her vlog, og vi ses i part 2 af den her vlog. Og giv et smidt like, hvis I godt kunne lide den her, og så subscribe, hvis I har lyst, hvis du må. Vi ses i næste vlog. Hej hej!